Hej. Vi har fået sådan en fin lastbil her, vi lige synes, vi skal se. Den kommer med rigtig mange sjove lyde. Det er original Volvo med logo på. Men prøv at høre, når man trykker på knappen. Den kan man simpelthen ikke stå for. Den er fremstillet i solid plastik og er anbefalet til, skal vi lige have til at holde munden igen her. Sådan der. Den kan bruges af børn fra 12 måneder. Man kan også skifte udtrykket foran på den, man kan lige dreje her. Så bliver den gladere. Og nu bliver den bare gladere, jeg ved, I kan se det for lyset. Den kommer med bevægelige ting her på siden. Ladet, det kan tippes. Og så har den putte-hul-funktion. Så man har 3 klodser, som barnet så kan proppe her i forskellige former. Der, sådan der. Og når man må åbne, så kan man chippe dem ud og lade det igen her, hvis man har lyst til det. Så træder den der, og lukker den sammen. Sådan. Hele lastbilen er fremstillet i meget robust plastik, så den kan så tåle lidt af hver. Og der er lys i hatten på ham, når han snakker. Det er helt igennem fantastisk. Det er... Den er sjov. Tjek nu ind på vores hjemmeside, legebillet.dk, der ligger den inde. Vi lægger også et link til den her i videoen. Den kan man simpelthen ikke stå for.